hvis jeg bare sådan ganske kort skal forklare Filmværkstedet for en anden, så vil jeg sige, at det er ren kærlighed, fordi der er virkelig meget støt at få heroppe. Jeg vil gerne vide, hvordan man kom i gang med at lave film. Hvordan jeg fik lavet den her lille kortfilm, jeg havde siddet og skrevet. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme ind i filmverdenen, og det blev jeg anbefalet af dengang min gymnasielærer. Så jeg så et opslag fra Taskforce på Facebook og meldte mig til det, hvor det så gik op for mig, at Odense Filmværksted, det var en ting, og at det var en virkelig fed ting. Altså, når man lige starter med at komme herop, så er det er meget nervepirrende, fordi der er en masse mennesker, og alle kender hinanden, og man føler lidt, man træder ind i sådan en lille boble på en eller anden måde. Lige pludselig så får man øjnene op for, at der egentlig foregår rigtig mange ting herop med events og workshop og masterclasses. Så tager det ene jo det andet, og man møder nogle flere mennesker, som også laver film og har de samme interesser som en selv. Man finder lige pludselig ud af, hvem de forskellige er. Man lærer folk at kende. Man kommer måske ud og arbejder sammen med dem. Men så stille og roligt, så bliver man også sådan en del af den her boble, som er heroppe. Og hvis du har blod på tanden, så er Ofilm et rimelig fedt sted at være, fordi så skal det nok give dig masser af ting, du ligesom sådan kan bruge din energi på. Og ligegyldigt om det er hårdt, så er der et sted. Der er et sted, man kan gå hen, vi ved, det er her, og som man også ved, så er der åbne arme her. Døren er altid åben.